kommer så swear. Ja. Det er snart nukket. Molly Percocet. Represent. Molly represent. Gotta represent. Chase a chick. Never chase a chick. Chase no chick. Mask on. Fucking mask on. But I love it. Christian Hovmøller, respektløs samfund vi lever i. Hey, hvornår kommer han? Du er 1 minut for sent. Ung mand, hvad er klokken? For det første, så er jeg faktisk lidt ældre end dig. Og for det andet, så er den 1 minut over vores mødetid. Ja, men du kommer 1 minut for sent. Ja, jeg tænker, du overlever. Nej, det gør jeg ikke. For den her ene gang, det bliver til flere gange. Nå, så det tror du? Ja, Hvorfor tror du det? fordi jeg har erfaring med det. Min klasse kommer altid 2 minutter for sent til mine timer. Hvad er der galt med det? Der er det galt, at jeg er underviser. Det er min pligt at undervise børnene. Og hvis børnene ikke er der, så kan jeg ikke undervise dem. Og det er mangel på respekt, hvis man ikke er der til tiden. Ja, men det kan jeg godt se. 2 minutter, det er meget. Det er meget. Christian er hernede. Jeg er Christian Skav, og jeg er lidt løbet 20 km. Hvad så? Goddag, mor. Christian Skav. Hvordan har du det? Goddag, jeg har det godt. Og du har 9. C, er det rigtigt? Ja, jeg har 9 C. I hvad for en fag? Jeg er selvfølgelig geografilærer. Du er en god geografilærer. Ja, jeg er den bedste geografilærer selvfølgelig. Har du styr på alle eleverne, når I har team? Ja, jeg styrer på det hele. Alle følger med i undervisningen og så videre? Ja, alle følger med. Yo lo primero que entraba a donde me colocaba pedía el día de descanso ya. Y me dice algo, yo, ha entrado usted y ya está pidiendo el día de descanso. Sí. De har alle sammen 12. Og alle sammen 12. Det er udmærket. Kirsten Sørensen. Joachim Rejsels største kunde. God aften til dig, Kirsten. Hej Mikkel. Hej. Hvordan har du det? Jo, jeg har det meget godt. Jeg er ret træt. Træt af at have jer. Nå, det er jo ikke så heldigt. Hvad... Du har 9. C, kan jeg høre. Ja, Og hvordan er dit forhold til 9. C? de er nogle lortunger. Jeg elsker dem. Hvad... Jeg hører, du har glemt dem et par gange. Hvordan kan det være? Ja, fordi de er sådan nogle, man glemmer, tror jeg. Det lyder ikke særlig godt. Hvordan kan det være? Fordi jeg bare hellere vil hjem end at undervise nogle Jeg gange. hører, at for at skabe stemning, hvad gør du så? Jamen, så plejer jeg faktisk at synge en lille sang for dem. Det kan Nå. de rigtig godt lide. Og hvis jeg er heldig, synger de med, faktisk. Skal vi lige prøve at finde den sang? Er det den her sang? Skal han Michael? Nej, jeg er fucking træt af at hente Michael hele tiden, mand. Hvorfor skulle hun hente Michael? Det gør vi hver time. Hver time? Er det fordi, at Kirsten ikke kan finde ud af... Jeg tror, der er nogle fucking lorteelever, der bliver ved med at hacke det smartboard hele tiden, og de kan bare ikke finde ud af, hvem det er, mand.
Hey, let's go! Ikke tissemand. Ja, morgen. Skal vi lægge arm om en kold dåsecola? Ja, det kan vi da gøre. Ja. Ja. Kom, er det alt, du har? Kom nu, Morten. Hej, jeg er Morten Fisker Jørgensen. Jeg kom på stenalderen, jeg skaldede, og jeg er jyde. Goddag til Morten Fisker. Goddag. Morten, du går langsomt. Ja, okay. Ja, du har 9. C. Kan det passe? Ja. Har I et godt forhold til hinanden? Ja, jeg kan godt lide, når vi har et godt forhold til hinanden. De skal ikke lyve. De skal være ærlige, respekt, frem og tilbage. Ja, jeg har hørt om, at du har nogle gode dirty jokes med forskellige... Musti. Musti. Og Slasserne, en lille tidsmand. Slasserne? Ja, så er der en Sofies søster, men... Ja, hvad er en Sofies søster for noget? Ja, det er en af mine elever. Jeg skulle lære ham nogle tricks, så... Han har sgu valgt at kysse med en fra hans klasse storsøster. Ja. Hvilken klasse går hun i? Hun går i 3.G. Og hvem var drengen? Ja, jeg nævner ikke nogen andre, men det var... Kan vi få øgenavnet? Det var Musti. Det var Musti. Love is in the air, everywhere I look. Ja. Ja, og så hører jeg også, at du er god til at give pep talks til dine elever. Ja. Hvordan fungerer det? Starter med, vi sidder ned. Lauke. Han kommer altid lidt for sent. Jeg sætter ham ned. Jeg tænker over, hvor vigtigt lyd er. Lyd er rigtig vigtigt. Jeg siger, at det er pensum. Vi er nødt til at være klar til eksamen. Vi får de andre klasser. De andre klasser har ikke gjort synopser endnu. Men når vi laver synopser, så bliver det bedre, siger til dem. Vi rykker os hele tiden. Vi starter herfra med på andre væg, hertil. Er det vigtigt med kommunikation i klassen? Det er rigtig vigtigt. Armene er vigtigt. Rund cirkel. Alt fyrer tilbage til dollarsignet. Hvor meget går kommunikationen? Hvor meget går du op i kommunikation i klassen? 95%. 95%. Hvordan skal forholdet være? Forholdet, det skal bare lytte efter mig. Lytte efter dig. Ja. Ellers får de en med jydevenstre. En jydehammer. Ja, jyde. Bang! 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 It's the dream. Ej, hallo, lad os lige få Camera. Jeg har det på vildt idé. Det var FK. Det sidste ikke FK. Han stod bare i en fountain. Det er helt behageligt, det er godt. Jetski. Jumper på mig til jetski. Fucking mask up. Mask up. Fucking mask up. Two cups, toast up with the game, from food stamps to a whole nother